Kunne du bruge noget gratis sparring i forhold til din jobsøgning? Kaffemøder.dk er et nyt og innovativt koncept, som booster din rekruttering. Kaffemøder.dk skaber dialog mellem virksomheder og kaffeklare kandidater. Mød virksomheder på en uformel og helhedsorienteret måde. Vores samtale tager udgangspunkt i det hele menneske og det fulde ressourcebehov. Gennem markedsføring via sociale medier og nyhedsbreve til vores store virksomhedsdatabase, rykker vi netværk og stiller skarpt på det fulde potentiale på begge sider af bordet, og finder alle matchpunkter mellem virksomhed og medarbejdere. 3 klikker, du er i gang. Opret en profil i dag og bliv straks synlig for de mange virksomheder, som søger nye medarbejdere. Få en gratis landingsside som en professionel og unik måde at præsentere dig på, med CV, videopræsentation, fritekst, billede og slogan, samt et direkte bookingmodul på din side. Virksomhederne kan invitere dig til et uforpligtende kaffemøde, som starten på en spændende dialog og din næste karrierevej. Gratis, nemt og smagfuldt, effektivt. Hvis du er interesseret i at høre mere om vores nye innovative koncept, så skriv til os på info@kaffemøder.dk. Kaffemøder.dk er ikke bare en rekrutteringsportal, det er en ny måde at forbinde virksomheder og kandidater på, der giver samtaler i øjenhøjde og stiller skarpt på begge sider af bordet. Tiden er kommet til at opleve rekruttering på en smidig, effektiv og smagfuld måde. Velkommen til Kaffemøder.dk. Scan koden med kameraet i din mobil. Opret din egen profilside med det samme.